Jeg hedder Lea Nissen, jeg er 23 år gammel, og så kommer jeg fra Aarhus. Til hverdag læser jeg til pædagog, og så arbejder jeg med udsatte unge, og så arbejder jeg ved Ungdomsrådet Kors som frivillig. Jeg er et godt forbillede for andre, fordi jeg er meget tro mod mig selv, og jeg er tro mod de værdier og holdninger, jeg har. Og de kommer også rigtig meget til udtryk i den måde, jeg er på min hverdag, og de ting, jeg beskæftiger mig med. Men ikke også mindst den måde, jeg er sammen med andre på. Min stærkeste side er, at jeg er en pige med fin i næsen. Jeg er ikke bange for udfordringer, og så er jeg ambitiøs. Samtidig med, så er jeg også en pige, som er god til at drage omsorg for andre, fordi jeg har rigtig meget empati. Og så synes jeg også bare, det er rigtig vigtigt, at man er god med sine medmennesker. Jeg skal vinde Miss Danmark 2015, fordi jeg synes, det er rigtig vigtigt, at hende, der vinder, skal være troværdig og se det som et stort ansvar. Fordi med den her titel har man mulighed for at kunne gøre nogle rigtig positive ting, såsom at sætte fokus på velgørenhed, hvilket jeg selv har arbejdet med i rigtig mange år og stadig gør.